Jeg hedder Oliver. Jeg hedder Gabriel. Vi er med på den her spøgelseskanal, og bag vores kamera, der har vi Sebastian. Så vi har fundet det her forladte hus, og højst sandsynligt hjemsøgte hus. Måske i dag. Vi ved ikke helt det hjemsøgt. Vi skal lige teste det først. Ja. Men vi har hørt om nogle skyggelser derinde. Så, Hvorfor ligner du film? men ja, vi skal ind i det der virkelig uhyggelige hus, og vi har jo Sebastian bag kameraet, som vi også kommer til at se meget mere. Ja. Vi er de tre, som står for den her YouTube-kanal, men lad os komme ind. Hej, det er mig, der er om bag kameraet lige før. Ja, der er ikke sådan særlig meget at sige lige nu, for vi ved ikke særlig meget. Hvad er dit navn? Ja. Okay. Lad os bare filme videre. Okay, mit navn er Sebastian, som jeg har sagt. Jeg blev blandet Så hvis vi går herhen, er der noget spøgelser, som siger, jeg ved, jeg fanden. Her er Stine. Men drenge, døren er fucking åben. Den var ikke åben sidste gang vi var. Den var ikke åben. Den dør er også åben. Nogen har været her. Tror du ikke, det kunne være Maria? Ja, det kunne godt være, men sidste gang så var døren sådan her, ikke? Kan du huske det? Jo, det er sikkert bare sådan fucking kommunen, der har været her. Nej, jeg tror, det er Maria, jo. Der ligger bare. Hold da kæft, der er nogle... der er masser af mygge lige der. Hold da kæft. Ring mig til vinduet. Du ved, det er inde i den store bygning der. Ja, vi skal ikke gå herind, for det tager i hvert fald sammen. Ja. Det er i hvert fald hernede. Vi kan fandme ikke dø her. Alting er åben. Hvorfor er alting åben? Og ikke Gabriel tid. Der ligger ting på jorden. Svøm. Så skal vi... Vi går bare først. Skal vi... Skal vi gå herhen? Hold da kæft, det har jeg faktisk ikke set herinde nu. Der er bare en helt om støvsugeren. Drenge, prøv så meget til Glasgow. Hvorfor er der et kæmpe legehus der? Altså, hvorfor er der så det der? Men drenge, se, der er ikke noget, der gør Glasgow her. Der er intet, der gør det her til Glasgow. Intet. Jo, der er 2 skraldespænd. Her er der noget, hvor man skal proppe glas ned i. Jamen, nej, hvor kommer det her glas fra? Er mit spørgsmål. Hvor kommer det fra? Sikkert nogle teenagers. Det er sikkert derfor, alting er åben. Det er teenagers. Nej, det ser meget gammelt ud det her. Ringben. Nej, det er gammelt, for du er beskidt. Kom lige her. Lad os sige, Det har ikke været der i lang tid. Smile. Det har ikke været der i lang tid. Let's smile to the very end. Det har ikke været der lang tid, det der. Det har det ikke. Fuck, men. Det der har Så ligger der bare lige en tuborg. Der er fucking æderkopper af 100%. Det er lidt spændende med fanden. Hold da kæft. Ja, jeg tror... Gabriel, jeg har fundet ud af det. Gabriel, jeg har fundet ud af det. Det gør det der smadrer. Det ligner, der har været glas der. Prøv at se. Det er grønne buller, det er til at holde glas. Jeg ved faktisk ret helt. Kunne det ikke være det? Det kunne være det, men der er ikke sådan... Nej, det kan ikke være Har det der altid været der? Nej. Kom lige her. Ja. Har den altid været der? Ja, det har det. Ja, vi har fandme ikke set den så. Jeg kan huske det fra første gang, jeg var her. Okay. Så vi... Der ligger nogle tøm her. Så går ind i den anden rum der. Lad os gå ind i din nye rum. Gabriel, lukker lige døren. Ja. Høv det så. Tak. Se, vi er virkelig gode venner, vi er fandme virkelig gode venner. Er ikke det sandt? Er det ikke sandt, Seb? Så hvad er det, du holder, Seba? Lige du rører mig. Seba, kan du lige forklare, hvad det der holder, og hvad Det hedder en EMF. Det er meningen, det skal sådan... Når et spøgelse kommer tæt på, så bliver lysene tændt op, som du kan se. Er der nogen der om det? Så ser vi herinde. Der er passer med... Det er ikke godt nok roligt lidt. Ej, fuck Gabriel. Hold da kæft, den er stor, den der. Hold da kæft. Der er død æderkopper. Ja, over det hele. Prøv sådan en kæmpe fucking insekt der. Se, den stor den er. Hold da kæft. Ej, jeg vil gerne ud herfra, faktisk. Det ligner, der har været en seng lige her. Family is everything. Det ligner, der har været en seng her.
Ej, det er det nylagt gulv. Ja, det er også nyt gulv. Og nylagt tag, og nylagt... Ja, men det har været her lang tid på der døde og kommer og... Skal vi gå ud? Ja, faktisk. Du kan ikke... Hvor kan du komme i det her rum? Lige specifikt der i rummet. Og så lægger der bare en dør her. Det var bare sådan et random gæt. Ja, skal vi så gå ind i den store bygning? Ja, det tænker jeg. Okay. Hvem skal finde nu? Hvem skal jeg filme? Ja. Bare sjov. Bare ikke jeg så, vi blev bange, mand. Ej, så er der bare lige noget heroppe, som man kan se her. Og nu skal der meget gerne lægge et åbent vindue herinde. Det kan du lukke. Men Der er bare julelys rundt om. Men der er en lige der naboerne fandme. Ja, Hvorfor er der julelys? okay, du skal filme. Jeg filmer også. Der ligger bare madrester her. For hele pengene her. Skal jeg gå ind? Madrester for hele pengene. Ja, skal jeg gå ind? Hvem starter med at gå ind? Jeg starter i hvert fald ikke. Ja, hold det her så. Ej, hvad er det her? Hold lige det her, hvis jeg skal gå ind. Ej, Gabriel, det er... Fuck this shit, okay. Hvis vinduet falder ned lige nu, det er bare favoritter. Der er en bag os. Der er en bag os. Ja, der er en bag os. Gabe, ej, jeg vil ikke gå ind. Kan I ikke bare gå ind og filme? Hvad? Han stod, det lignede, han skulle til at ringe til hende. Hold det her så. Hold det her. Men han går rigtig hurtigt væk. Drengen går væk. Prøv lige at filme det her. Jeg filmer også. Vi bliver muligvis... Hun sidder muligvis på vej herude lige nu. På grund af, at der er nogle gamle mennesker derovre, som lige at de skulle skynde sig til at ringe til nogle panser. Dreng, lad os gå den vej. Så vi skal lige vente noget stykke tid, så derovre. Vi skal lige vente lidt tid, og så kan vi herover. Filmer lige nu. Hør så. Nej, jeg er først op. Giv mig den stol om lidt, så er jeg mere plads til. Sepp, forklar lige, hvad der sker nu. Så der er sikkert... Der er en chance for, at der er en, der har ringet til politiet, eller mens det skrev til dem. Og nu får jeg op i... For at af. Nu får jeg op i det her over 20 meter høje tårn. Hvor vi skal op. Jeg tror, jeg er lidt mere over. Hvor vi er safe. Kæft, det giver mig chok. Hvor vi er lidt safe. Vi står herude klokken lort om aftenen. Og Gabriel, han er bare travlt med at komme op lige nu. Jeg kan stadig ikke blive anholdt nu. Jeg er gammel nok til anholdt for en børnekøbs. Ej Gabriel, jeg vil stoppe med at være en pussy. Vi er drengerøv. Vi har lige et oversigt ud over hele byen her. Jeg ser lige her i lommen. Nej, jeg skal vende noget tid. Vi har hele byen her. Udsigt. Og der er bare... Prøv at tænke deroppe. Og der er bare over 20 meter. Oliver, prøv at tænke deroppe. Ja, det tør jeg ikke lige. Og der er bare over 20. Der er bare over 20 meter langt ned herfra. Det er det fosmal for mig. Sepp, så kan vi se bilerne kører hernede. Sepp, han nyder det virkelig, fordi han aldrig får lov til at komme sådan nogle steder hen. Men fruen er stor. Kan I se, der er hvidhus, som er lige herinde? Det var der, vi var over lige før. Jeg tror faktisk ikke, jeg tror bare en tal. Så er Gabriel på vej derind. Der er virkelig ikke ret meget plads her. Han har lige smidt sine ting, og så er han på vej ind. Jeg tænker, du får lige kameraet her. Scary bitch. Hvad? Hvem? Han der derovre? Vi siger bare, vi vidste det ikke. Bare kom så. Vi siger bare, vi vidste det ikke. Okay. Bare kom ind. Bare kom ind, for fanden. Han glor virkelig på os og ser sur ud. Okay, så går jeg ud. Hvorfor skal I være sådan en pussy? Kom over nu. Fuck dig. Nej, jeg hørte noget derinde. Jeg hørte noget, så nogen kastede sten derinde. Ikke at fucking løg. Jeg hørte nogen fucking kaste sten derinde. Jeg tror, man kunne høre det gennem kameraet. Det var fucking snøj i det der.
Hvad fuck skal jeg finde? Lad os høre den. Den vil op på tårnet, så Kom, kan vi nemmere høre. Kasser. Men har I husket alle tingene? Ja, jeg har de ting her. Og jeg har min lommelygte her. Kasser. Lad os hurtigt fandme. Høj, vi kommer tilbage lige om lidt. Han sagde, at han så, eller han hørte en sten blive kastet. Ja, jeg var den eneste derinde. Vi så videoen tilbage, og vi hørte sådan en sten blive kastet derinde. Jeg var den eneste derinde, og jeg kunne fandme ikke lide det. Og her kommer et lille replay. Sådan der. Jamen, vi ved ikke, hvad vi skal gøre lige nu. Skal vi bare blive her over lidt tid? Eller? Nej, jeg skal gå ind igen. Vi går over til huset. Men dengang går en af jer ind af catbike. Vi har fundet en Så dørklokke. klokken virker fandme stadigvæk. Dørklokken. Er der nogen hjemme? Der er vi nok for at nu. Jeg kunne mærke, der var noget rødt min skulder. Jeg kunne mærke sådan her. Men jeg hørte bange ud bagved dig. Det skal Okay. Så noget Nej, skal den her. vender forkert. Bro, den vender. Det kan jeg bare klippe ud. Bare sådan så. Og så... Men den her maskine, altså hver gang vi står herinde, så begynder den at lyse. Og hver gang, What the fuck? og hver gang den gør det betyder, at der er et Det spøgelse. stoppede! Det betyder, at der er et spøgelse lige i nærheden af os. Spøgelset bevæger sig. Spøgelset er lige oppe af os. Kan du se, den stopper? Det er ikke normalt, det her. Kom, prøv lige at gå herind, dreng. Vi prøver lige at gå herind. Ej, den blev bare... Se, kan du huske, der havde til at være orange herovre? Ej, prøv at tænke, hvis vi går væk. Længere væk. Hen mod Fyllingsø. Men er der nogen her? Kan du lige lyse den til orange? Den prøver. Er her nogen, så tag lidt energi og få den til at lyse orange. Hvis der er nogen her, så jeg får den til orange, tak. Den kørte lige til orange. Det var det, der så jeg også. Jeg tror også, kameraet fangede det. Okay, undskyld, vi tager lige pause her. Hold da kæft. Okay, det stopper lige. Okay, det der sker her, at den fucking lyser til orange. Jeg gør den her. Sluk lige for det. Hver eneste gang vi filmer, så ikke? kan du ikke se det. Hvis der er et spøgelse, så tag lidt energi og få den til at lyse orange. Det prøver. Hvem lyser? Og det er telefon. Det er på grøn lige nu. Okay, nu går vi ind og så det, tester. der sker... Nu går vi tilbage ind. Oliver tør ikke. Så nu går vi bare tilbage ind. Du løber ind efter os, Ja. hvis politiet kommer. Ja. Men, wow, den er blødere fandme. Hold da kæft, se hvor meget blød den er. Kan du se? Så lidt. Den er fucking blødere, tror jeg. Okay, det var lidt underligt, det der. Det er lidt skræmmende, det her. Okay. Gør det herinde så. Her. Så lyser vi imens her. Okay, skal vi så tage tingene på? Og vi kommer tilbage. Nej, gør så. Se hvad? Og dengang kommer Oliver med os, fandme. Din lommelygte virker ikke. Den der. Det er min. Ja, det er altså din. Nu ser Sebastians. Nu er den på grøn igen. Så der er noget om bag, så der er noget over ved brandstationen. Jeg kom til at skille panden i øjnene, det var lidt synd for det. Ja, det var Stine. Det var også dig, der gjorde det, så det er din skyld. Jeg går i midten. Hallo? Anino? Ej, så er det godt. Ja, det har der ikke været. Okay, så. Se, det er frygt i øjnene. Jeg ser, er det ikke sådan, Sebastian, vi skal se frygten i øjnene? Så det går bare synd. Ja, det er sådan. Næste uge, hvis jeg angriber på siden, er du den første til at gå. Står han lige her. Nikker. Oh, what the fuck? Hold. I det. Husk nu. 5 kroner. Det er nemlig. Har du? Jeg har ikke. I det tomme hus. Sluk lige. Indenfor. Sten.
Til højre. Så har vi været inde i det her hus. Der kommer flere pas ind i det her hus. Og så prøver vi at se, om vi kan finde andre hyggelige steder. Det var for den her afsnit. Ja. Jeg tror, at Sif, han har nogle ord. Husk. Næste gang vi kommer her, så sørger vi for, at vi ikke Er fucking pussies. vi går ind ad vinduet efter hinanden. Ja. Men var ikke en af reglerne, vi må ikke løbe ud. Ej, var? Nej, det klipper jeg altså lige. Okay. Som vi altid kommer til at sige her. Husk, like, subscribe, for I vil sørge for, at vi kommer ind i noget lort, som det her. Og hvor vi bliver skræmt på videresendelse. Og i morgen gør vi det om dagen, for ham her er fucking pussy. Jeg er ikke en pussy. Siger du, når du løber ud 5 gange? Jeg har det bare virkelig fandme lige nu. Ja, det har vi alle. Nå, men have en god dag. Ses. Hej. Og vi ses i morgen så. Ses.